Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille Lucas Grahams You're Not There. Det kommer til at lyde sådan her. You're not there to celebrate the man that you made. You're not there to share my success and mistakes. Is it fair? You never know the person I'll be. You're not there. Ret stort pop-hit og en meget, meget smuk og personlig og også ret rørende tekst, synes jeg, han har lavet her, Lucas Graham. Du skal bruge 6 akkorder til at spille det her nummer, og der er 3 forskellige stykker, men verset og omkvædet er fuldstændig det samme med de samme 4 akkorder, så det er den del er rimelig hurtigt lært. Lad os lige starte med at kigge på akkorderne, inden vi går videre. Vi skal bruge en E-mol fra 6. streng. Vi skal bruge en A-dur fra 5. streng. Vi skal bruge en D-dur fra 5. streng og en H-mol fra 5. streng. Og så skal vi bruge en G-dur fra 6. streng og en Fis-mol. Så tager vi den der, også fra 6. streng. Inden vi kaster os ud i de forskellige stykker og i akkordskift og sådan noget, så vil jeg lige vise dig, hvorfor noget strumming jeg synes er fedt til det her. Men inden jeg gør det, så skal jeg lige huske at sige, at hvis du skal spille med Lucas, skal du have en capo på i tredje bånd, ligesom jeg havde i introen. Nu har jeg taget den af, så du kan være med, hvis du ikke lige har en capo. Men altså husk, capo i tredje bånd, hvis du skal spille med Lucas. Alright. Strumming-delen kan som altid fungere rigtig, rigtig fint ved bare at spille nedslag på alle 4 taktslag. Det går super godt. Du kan også spille på 1 slag og 3 slag, eller bare på 1 slag, hvis du synes, at det er nogle svære skift. Det kan alt sammen være rigtig fint. Men hvis du skal nærme dig noget, som der er lidt mere liv i, og lidt mere svung i, så skal du have fat i de underdelinger, som vi kalder for 16. dele. Og det betyder simpelthen, at for hvert slag med foden, for hvert taktslag, pulsslag, så skal du spille 4 gange med plektret. Så det siger altså ned, op, ned, op, dum, og ned, op, 3, og ned, op, 4, og ned, op. Prøv lige at sidde sådan her lidt, hvis du ikke har helt styr på det. Flad hånd på strengene, så de ikke siger noget, og så bare lige sidde og lige få dit groove på med højre hånd her. Yes. Så det er den fornemmelse, du skal have i din højre hånd hele tiden, også selvom vi ikke skal spille alle de her slag. De slag, vi så til gengæld skal spille, det er en rytme, der siger sådan her. 3, 4 og ned, ned, op, op, ned, ned. Ned, ned, op, op, ned, ned. Lille smule kompliceret, vi gør det lige langsomt, og vi behøver ikke spille nogle akkorder lige nu. Nu handler det kun om din højre hånd. Lad os lige gøre det igen et par gange. Siger 3, 4 og ned, ned, op, op, ned, ned. Ned, ned, op, op, ned, ned. Yes, det kan være, at den lige kræver lidt øvelse. Det, der er det fede ved det, hvis du har gang i den her 16-dels ting med højre hånd, det er, at selvom det her det er grund, altså udgangspunktet, rytmemæssigt, kan man sige, så gør det faktisk ikke så meget, hvis du kommer til at spille nogle flere slag. Det gør jeg ret tit, når jeg spiller det her, men det er alt sammen godt, hvis bare du hele tiden sørger for at holde din hånd i bevægelse, sådan så du har 16-delen kørende i din højre hånd, ikke? Lad os lige prøve at øve det en gang, bare på E-mol, det er vores første akkord. Så kan vi lige høre, hvordan det lyder. 3, 4 og ned, ned, op, op, ned, ned igen, ned, ned, op, op, ned, ned, lidt langsomt og ned, ned, op, op, ned, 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 op, op, ned. Yes, det er altså den rytme, jeg synes fungerer bedst til det her nummer. Lad os lige kigge på verset. Verset er de samme 4 takter, som bliver gentaget 3 gange, så det bliver 12 takter i alt. Og den gode nyhed er, at omkvædet er faktisk også de samme 4 takter, som bare bliver gentaget 2 gange, altså 8 takter i alt. Du kan se dem her, akkorderne, og jeg synes bare, at vi skal spille dem igennem rimelig langsomt. Og nu spiller jeg med den der rytme, som jeg lige snakkede om lige før. Så kan du enten spille den, eller du kan spille noget lidt mere simpelt, hvis du synes, skiftene er lidt udfordrende. Lad os bare lige prøve det en gang. Vi spiller 1, 2... 3, 4 og 1, ned, op, op, ned, af, ned, ned, op, op, ned, ned, og det. 1, 2, 3, 4 og hummer, 2, 3, 4, lidt hurtigere, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4.
og 1, 2, 3, 4 og H-mol, 2, 3, 4 og E-mol, 2, 3, 4 og A, 2, 3, 4 og ned, ned, op og ned, ned og ned, ned, op og ned, ned og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1. Yes. Så fik vi den lidt op i tempo i hvert fald. Fedt. Inden vi går videre med C-stykket, så vil jeg lige vise dig en lille guitarfigur, som hører til verset af You're Not There, i hvert fald Lucas Grahams indspilling. Og det er sådan en lille tostrengsfigur, sådan en muted guitarfigur, som er ret fed at spille. Måske ikke så meget, hvis der er en masse, der skal synge med, men hvis du skal spille med Lucas Graham, altså optage den eller Lucas Graham, så er den rigtig fed at spille i verset, og så kan du gå over i det der lidt mere sådan saveagtige strumming i omkvædet. Så sker der ligesom også noget, når det nu er de samme akkorder, kan man sige. Jeg skal bare lige huske at sige, at nu har jeg taget capoen af, så jeg viser dig den her figur med udgangspunkt i, at der ikke er nogen capo på. Men når du skal spille med Lucas, så skal du have capo på i tredje bånd. Og det betyder altså også, at alle de bånd, som jeg nu snakker om, de kommer til at være anderledes. Altså det, hvor du skal sætte fingrene. Fordi så bliver dit udgangspunkt ligesom, at der, hvor capoen sidder, er 0. bånd. Så når jeg lige om lidt siger, at du skal starte i 7. og 5. bånd, så er det altså ikke 7. og 5. bånd, når du skal spille med Lucas, vel at mærke. Når du har capo på, så er 7. og 5. bånd ikke her. De rykker altså op, så du tæller fra 3. bånd, ikke? Så bliver det, der normalt er 4. bånd, bliver 1. bånd, og så 2., 3., 4., 5., 6., 7. Så skal du altså helt herop. Bare lige en lille note. Okay, figuren er sådan set simpel nok i sig selv. Du skal spille på 5. streng og 4. streng, og det er kun de to strenge. Det der er med den, det er, at det er sådan en lidt en muted figur, så du kan gøre det, at du lægger roden af din hånd herned mod strengene. Man skal lige eksperimentere lidt med, hvor det lyder fedt, men altså sådan, så du lige dæmper strengene en lille smule, ikke fuldstændig, så kommer der ikke noget ud af, men heller ikke for langt tilbage, fordi så er det bare at løse strengene. Men der er lige sådan en sweet spot, hvor man bare lige får sådan lidt dæmpet lyd. Det skal du altså gøre med din højre hånd, og så spiller vi kun nedslag 8. del. Hernede, ikke? Så vi spiller 1, og 2, og 3, og 4, og altså kun på 5. og 4. streng. Alright, og med din venstre hånd skal du starte med at sætte din ringefinger i 7. bånd på 5. streng, og din pegefinger i 5. bånd på 4. streng. Det er de to toner. Det er ligesom den, der hører til E-mol, kan man sige. Så det er vores første. Den kommer så, der er 8 slag, hvis du ellers når dem alle sammen, så siger den 3, 4, og 1, og 2. 3 og 4 og... Så skifter man ned til 4. bånd på 5. streng, 2. bånd på 4. streng. Samme finger. Og spiller også en takt her, 8 slag. Og så skifter man op til 5. bånd på 5. streng og 4. bånd på 4. streng. Det er i hvert fald til at huske, kan man sige. Og der vil jeg nok, altså du kan godt beholde de to fingre, altså ringefingeren og langefingeren, det er sådan set okay. Det kan godt være, det er det nemmeste for dig, fordi det går lidt hurtigt med de her skift, så du ikke skal til at koncentrere dig om andre fingre. Ellers kan du sætte langefingeren på her. Langefingeren, ja, pegefingeren og ringefingeren er det, vi spillede med, og du kan bruge langefingeren i stedet for heroppe på 5. streng. Alright, men altså, en takt her, og så den sidste af dem er ringefingeren på 2. bånd i 5. streng, og så 4. strengen løs. Så det er altså kun den, der du er på. Yes. Så det er de fire. Lad os lige prøve at gøre det ganske langsomt. Den siger sådan her. Start i 7. og 5. bånd. 3, 4 og 1 og 2 og 3. Ned til 4. og 2. bånd. Og 1, 2 og 3. Op til 4 og 5. og 4. 1 og 2 og 3. Og ned til 2. og 0. 2 og 3. Lidt hurtigere. 1 og 2 og 3 og 4 og 1. 2, 3, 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 4 og 1. 2. Og så kan man gå over 4 og 1. Strumming bagefter, ikke? Men det er altså en fed figur til verset, og den er rent faktisk også på indspilningen.
Så mangler vi bare C-stykket, inden vi kan lave vores gennemspilning, og det er faktisk rimelig simpelt. Det er bare de samme fire akkorder, som man gentager to gange. Og man spiller bare på ét slag i alle takter, så bare én gang per akkord til man. Lad os bare gøre det, uden alt for meget snak. Vi kommer her. 1, 2, 3, 4 og G, 2, E-mod, 4 og 1, 2, Fis-mod, 4 og 1, 2, H-mod, 4 og lidt hurtigere, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, E-mod, 2, 3, 4, Fis-mod, 2, 3, 4 og H-mod, 2, 3, 4. Simpelthen. Så er det blevet tid til at sætte det hele sammen. Det er sådan, at på Lucas Grahams indspilling, der er der en intro, som er faktisk fuldstændig identisk med omkvædet, kan man sige. Så det er de samme otte takter. Så kommer der vers, omkvæd, og så kommer vores C-stykke, og så kommer der et omkvæd, og så kommer der en outro, som bare er mere omkvæd. Du kan se hele formen inde på min hjemmeside, guitartid.dk. Lige nu tror jeg bare lige, vi spiller et vers, hvor vi laver vores lille muted ting her. Du kan selvfølgelig også bare spille akkorder. Så spiller vi lidt sammen, så kommer det sikkert til at lyde fedt. Så spiller jeg et omkvæd, hvor jeg spiller strumming, og så spiller jeg C-stykket, og så kan det godt lige kommer et omkvæd til sidst. Alright, vi starter med verset. Kom her. 1, 2, 3, 4, 'You're Not There' af Lucas Graham. Jeg håber, du synes, det var sjovt at lære. Følg med på Facebook eller på YouTube, men aller bedst, følg med inde på min hjemmeside guitartid.dk. Der kan du nemlig skrive dig op til nyhedsbrevet, og så er der mange, mange flere ganske gratis lektioner i din indbakke. Ha' det rigtig godt. Vi ses.